Du kan se, der står fast. Kun til rocker. Så sidder du stille, kvinde, mens du gør den. Du ligner en kanin. Hvem ligner kanin? En kanin. Du springer som en kanin. Det er den, du kunne misforstå, den der. Pervers. Ja. Men så langt op. Langt op. Ja, nå. Du er så barn. Nu har jeg i panden. I'm a little bit of a rockstar. Bye. Det vil slå ud i baby. Det kunne godt ud. Jeg vil faktisk. Fuck, var det en gusten video, sådan der? Ja. Så var det også, Det var en vindstorm. var det også, der snakkede om, at der blev gusten, der tog en vindstorm? Ja, vi snakker om det på vej hjem fra... Gusten! Ej, undskyld. Ja, så må du godt lige komme videre. Kom Paramore-stil. Slut. Der er fundsesrøv. Hvad helvede laver du? Hun er bare på Red Bull. Der røg din plakat. Igen dræber dig. Så er du fast, det kunne godt misforstås. Jeg sværger på fanden, Brønse. Jeg sværger, hvor gjorde det selv. Det var meningen, jeg bare ville lige lægge mig ned af sengen. Nå, jeg bare. Og den spiller mig stadig. Hvad skal vi se? Jeg dør. Hvad var det der med? Hier. Hvad var det der med?